Hej alle sammen, og velkommen til del 2 af introduktionen af knibling. Denne gang vil jeg vise jer, hvordan spoler du ind i de her pinde op. Jeg har taget to par frem. Der er en, der er lyst, og en, der er mørkt. Så kan I bedre finde i det, når vi skal til at vise jer grundslagene. Vi tager lige de lyse par her, og så giver vi lige det mørke par væk her, og den lysrøde farve. Sådan der. I tager enden, så bræder jeg det her på en spole. Men jeg har klippet noget af for udsynets skyld. I kan gøre det på flere måder. Nogle de gør det med en tunge stik. Hvis I er bare ved hvad det hedder. Det er sådan en, der ser sådan her ud. Den uh, har en løkke, hvor pinden går igennem. Og så kan I selvfølgelig se pinden imellem her. Det er en måde at gøre det på. Den bruger jeg ikke længere. Det startede jeg faktisk med. Der er også en dobbelt halvstik. Det er, hvor du laver To lykker. Nu skal den pind være To lykker. En, to. Og sætter pinden herimellem. Og så har du en dobbelt halvstik. Den har jeg også brugt, men den er faktisk også stoppet med. De er gode til at holde tingene. Jeg har spurgt rigtig mange pind op, så begyndte jeg på at holde på tråden på pinden. Snod to gange op til toppen, og så sno ned af tråden igen. Så den låst. Nu kan I se, nu den låst jo. Så drejer jeg med pinden. Læg mærke til, at tråden er under pinden. Så begynder jeg at dreje den. Sådan at jeg får noget tråd på den. I, I kan se, at jeg trækker tråden ned af, og så ned i bundstageren op igen. Det er på den måde, jeg synes, det er rarest at have pindene på. Nu synes jeg, at der er noget på den her. Tag i tommelfingeren. Tråden skal være over om bagved. Så nu har han baby Og herom. En omvendt strikkemaske, kort sagt. En strikkemaske ser jo med sådan her ud. Her går jeg det omvendt. Så over fingeren, om bag fingeren, om tilbage så den ser sådan der ud. Vi prøver igen. Sådan der. Og så strammer han i. Hvis jeg gjorde det rigtigt, så skulle vi kunne gøre det her. Uden at tråden løber. Og den løber ingen steder. Så tager vi den anden ende. Og sætter den på. Og så ruller vi. Hvis I kommer til at gøre det modsatte vej, det siges, at tråden er over. Det viser jeg også. Se, nu synes jeg, at den her den har fået noget mere end den anden jo. Så nu går vi den igen. Bum. Den anden her, den trækker vi så op og ruller mere på den. Bum. Sådan der. Nu er de spundet, og dem kan jeg ryste med. De rykker sig ikke ret meget. Det er vi heroppe. Så har vi den lille af her. Nu vil jeg vise jer, hvad der sker, hvis knuden rent faktisk vender forkert. Nu tager vi lige der var en hurtig spænding her, så kan I se, hvad der sker, hvis vi vender den forkert. Sådan der. Normalt, så når to tråden er under pind, om foran tommelfingeren. Der er jeg den modsatte vej her. Det er den, jeg startede med. At lave og ryster. Så begynder den altså at løbe. Den er løbet en stykke her. Den holder sig simpelthen ikke fast. Så har vi din tråd løber og bliver irriteret på det, og du begynder at lave flere og flere knuder på. Lad være med det. Nu drejer jeg så pinden her. Den er ikke til at få åbnet igen. Nu har den rigtig drøllet sig til hernede. Sådan der. Så vi spænder igen, spænder, og får en masse tråd på. Hvor meget tråd skal der på pinden til en knipling? Det er faktisk forskelligt. Men tit så svarer det til, at længden på kniplingen og lidt mere til. En gangen par, det er en, der går frem og tilbage skal jeg altid have, der plejer at sige, tre gange længden. altså tre gange rundt om. Om opskriften. For ellers, så bliver den for kort. Så vil jeg lige se her, der har han to. Den her. Bum. Og lukker den af. Igen. Over tommelfingeren. Bag tommelfingeren. Og igennem. Og luk. Færdig. Så vil vi lige gøre den modsatte vej. Der er nogen, det er på, hvem man er. Jeg synes, den ene vej er bedre end den anden. Og nu vil så sige, at den anden vej er bedre end den anden. For mig er det lige meget, for jeg har lært begge det. Ind. Så har du fået en knud. Vi lige har ordnet den. Og det kommer. I kan tit få sådan en knud her. Nu er det ret tyk så jeg behøver ikke en no nål til at hjælpe dem. Hvis I spinder den modsatte vej, altså denne her vej, Så er tråden over. Så laver i stedet for, at du går over tommelfingeren, så laver du faktisk en helt almindelig strikkemaske. Så er den låst. Det er simpelthen an på, hvordan tråden vender, der bestemmer efter, det skal over tommelfinger eller under tommelfingeren. Så som under og over. Under og over. Er den over pinden, så skal den under tommelfingeren. Gør simpelthen modsatte vej. Nu den er jo over pind, så går den tommelfingeren over tråden. Rundt og ind. Og luk. Hvorimod, hvis den er modsatte vej, så vender vi den lige om her. Spinder, spinder. I behøver ikke at spænde i hånden. I kan skaffe jer spolemaskiner til det her. Men når det ikke er ret mange pinde, så bruger jeg faktisk aldrig spolemaskinen. Bruger jeg faktisk håndkraft. Det træner også din finger godt op. Så nu er den pinden under. Så skal pinden over din tommelfinger. Rundt om tommelfingeren. Og ind gennem lykken her. Bum. Kom ind. Sådan der. Nu har vi faktisk to sæt pinde her, som er klar til at vise jer de grundlæggende slag i knibling, som er med i den næste video. Lad os springe direkte over til næste video for at vise jer de tre grundslag.